nummer her, inden vi går i gang med noget andet. Så vil vi gerne spille et andet dansk nummer, der hedder Fritland. Det er skrevet af Carl Emil Pedersen, meget ung fyr, som er front i Ulige Nummer. Det er rigtig gået højskolesangbog i den. Og vi skal kaste hånd.